Lige meget hvor man bor, så går ens børn sgu da i byen om aftenen, gør det ikke? Hente hjem, man lige skal tælle dig her lige her, kigge i Zahra. Kif. Så tag jer sammen. Lad være med at rende rundt og spille smart. Fuck, det er dit fucking stikker, man. Hvad er det, du rummer ind i? Nu er der kommet sin eller mange af dem. Der står de leder efter to udlændinge. Hvorfor kigger du sådan på mig? Jeg kan ikke finde dig. De ved ikke, om der har været en periode, hvor der ikke er kommet ild til hjernen. Vold har konsekvenser, min ven. Du har begået vold. Du er færdig. Wallah, yamma. Eller ma bisawi shi, shurta bidawr alayh. Hvad sker der med ham? Hvem fanden gider os bo her, mor? Hva? Der er jo fandme så sort, man kan ikke se sit eget røvhul efterhånden. Jeg skal ikke komme her og lave problemer for os. Hvor er det kæft, du skrider ud af mig? Det er sjovt. Jeg tror bare, jeg er overtræt. I er jo nødt til at flytte, søs. Er det min skyld, at Per ligger på hospitalet? Er det det, du siger? Du har to børn at tænke på. Du forstår det bare ikke, gør du? Og hvad er det, jeg ikke forstår? Du forstår ikke, hvad der sker dernede, vel? Hvor skal du hen? Jeg skal lidt ud. Vil du ikke nok lade være?